Vi er blevet spurgt, om vi kan teste det her Silk Spider Light 3. I kan lige prøve at se det her. Et powerbat fra Silk. Så vi starter lige her den defensiven med at se, hvordan det gør det her. Og vi har i dag igen Olli med, som feeder. Battet her skulle egentlig være et hovedtungt bat. Men det føler jeg... Godt hentet, Olli. Det føler jeg overhovedet ikke, det er faktisk. Jeg føler faktisk, det er virkelig let. Det har en diamantform, så inviterer mere til, at man rammer den oppe i toppen. Det kan man også se, at den er bredest herover. Faktisk super nemt hernede i defensiven. Jeg tænker, en 8 ud af 10. Så vi rykker op til nettet, hvor vi lige skal prøve at tage nogle flugtninger og se, hvordan det føles heroppe. Så ligesom nede bagved. Føler jeg faktisk igen, at det er super nemt at manøvre heroppe. Battet har en powerskum og har en 12K overflade, som man får faktisk også god smæk i. Men som sagt, så selvom der står derinde, at balancen er høj, føler jeg faktisk, at den er lav. Så man får ikke super meget, hvad kan man sige, smæk i flugtningerne her. Den gør sig til en 6 ud af 10 heroppe ved nettet. Ja, så tager vi lige nogle overheads her. Wow, det er lækkert. Hva? Ja, god loft i dag. Igen, jeg føler egentlig ikke, at der er så meget vægt herude. Og det kan jeg pleje godt at kunne lide, når jeg slår mine overheads. Men jeg føler alligevel, at at fordi man har den her diamantform, så hjælper det alligevel til, at man rammer den her ud og så får noget mere effekt i overheaden. Prøv lige igen, Olli. Okay, så overheads tænker jeg, at jeg giver den 7 ud af 10. Jeg føler ikke, at jeg får så meget, at battet giver mig så meget i overheaden, som jeg egentlig godt kunne tænke mig. Får stadigvæk en del. Alt i alt, super fint bat. Vil nok mere kategorisere det som et allround bat end et powerbat faktisk. Fordi det er så let. Så ja, har I andre bat, vi skal prøve, så skriv ned i kommentaren. Så kigger vi på det. Ses!